kun er én, der... Jeg var faktisk den, der lå højst i vores klasse. Havde du den der C7? Ja. Jo. Nej, det var ikke. Jo. Nej! Du fortalte mig, at C7... Så hvis du kiggede selv, ikke? Der stod C7. Nej, der gjorde jeg. Okay. Nej, der gjorde jeg. Jo. Nej! Hvad lå du på, Malte? Her vil se... Jeg lå på C10. Og Sofus lå lige så højt som mig. Ikke Sofus. Jeg lå på C10. C10, ja. Jeg lå bare på C11. Der var ikke C11. 14. Ja! Jeg var så god. Jeg var så god, at jeg fik lavet en ny. Var du sådan en ko, at du fik lavet en ny? Ja. Hey, jeg kalder dig et bondegårdsdyr. Du skal ikke kalde mig et bondegårdsdyr. Nu skal, tror jeg, Buber. Nej. ikke flere buber. Nej. Nej, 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 Sofus, at du ligger... Ah, nej! Nej! Sofus, Ja. faldt ned i deres mobfarm. Hvad? Jeg faldt ned i deres mobfarm. Hvad havde du på dig? En pumpkin. Hvad havde du mere end en pumpkin? Ikke så meget andet. Hvorfor går du også ned i deres mobfarm? Det var et uheld, jeg fandt. Nej, jeg tror ikke på dig. Ja, du rendte ned i deres mobfarm, bare fordi du havde det. Bare fordi du havde lyst. Goddag, Mikkel. Jeg lader det der være den. Det her, det er officielt. Malte, prøv lige at se den her Enderman. Dens mund. Hvor er du henne? Prøv at se, hans mund. Kids don't do drugs. Kids just do drugs. Yeah, kids just do drugs. Og Skal lige have den der russiske sang, ikke? Au! Kids. Hallo, hjælp mig. Mikkel skal nok klare sig. Yo, what's up, what's up, dog? Dog, what's up, dog? Fuck dig. What's up, dog? Alle sammen vidste at jeg var kastreret. Ja. Det er virkelig optaget. Ved du, hvad jeg laver om natten? Kastreret. Jeg sover. No! Og PS kommenterer på min fantastiske sangstil. Ja, please, sig den er grim. Bare det. Sig det den Du grimmeste synger sang. lige så godt som Justin Bieber. Ja, lad os sige det. Det siger jeg ikke så lidt. Og PS, vi hader på... jeg ved ikke, om de andre gør, men jeg hader i hvert fald på Justin Bieber. Ja! Jeg hader i hvert fald på Justin Bieber. Malte, nu stopper du med det der! Jeg er en pumpkin. Nej, du er! Du gjorde det også i går. Tag det af, sæt det dirt og smut. Malte, high five. High five. High five. Malte, high five. High five. High five! Hvordan kan det gå i lige der, du går over det? Det gør alle, Malte. Hvis jeg hopper op på dem her, så mister jeg deres liv. Minecraft Ej, det... Jeg havde også Alle hader jer, okay? Bum, pasta. Også hvis jeg kigger direkte på den her Enderman, ikke? Så hader han mig. Oh god. Jeg havde et halvt håb helt tilbage. Hey, bro. Hey. Skal du fronte mig? Du er ikke mig. Den fronter mig. Der er ting. Wow. Døde du? Ah, længere ned. You are young. I'm free. Ej, Malte copyright. Det er ikke copyright, når vi selv synger det. You are young.
free. So why don't sleep with me? Hey, alle sammen, jeg har svampe. Det kan jeg ikke forstå. Det er jo slet ikke, fordi jeg har lavet en svampefarm dernede. Hvor nede? Altså. Malte, nu stopper du med det der! Sus, hvad mener du med nede? Jeg kan ikke komme højere op. Malte! Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke. Hvad blev der af Mikkel? Jeg har stadig. Nå. Mikkel kan bare finde ud af at sige stille. Det er noget. Nå. Ja, det er det, jeg mener. Malte! Malte, nu stopper du! Ja, det er det, der sker, når jeg ikke får en opgave at lave, Så farm noget kobbel! Det er kedeligt. Ja, du fik jo en opgave. Så gå i den der mob-ting. Mom-ting. Jeg kan ikke huske, hvad det Jeg er er. inde i den. Mobbarn. Opfarm. Det er dig, Mikkel. Du Mikkel, er mob-tingen. Mikkel, du er den nye mobfarm. Det vil sige, at jeg har været inde i den. Min er lidt kobbel. Giv det til mig bag. Nu har jeg bygget den. Mig, der har bygget halvdelen af den her tid. Jeg byggede vores grimme skorstensting. Ja, det er vi ikke taknemmelige. Det er vores rygerum skorsten. Det er nemlig meget sundere at ryge i et rum. Ja. Mm. Det er det, naturen har været udenfor. Mm. Bigger, Malte, nej. stronger, power. Hvad? Hvad har jeg gjort? Jeg vil bare sidde i min sofa her. Lave en eller anden romant. Hej. Hvordan går det? Lad os dele en melon. 1, 2, 3. Æd den. Æd den. Æd den. Fuck i chatten. Åh. Lad os dele en melon. Nej. P.S. Malte, den sidder og laver spastiske bevægelser lige nu. Er det de bevægelser, du laver til hverdag, Mathias? Jeg har lige fået, 150 coins ved at stemme på deres server inde på Minecraft-listen. Lydia, undskyld. Sofus, hjælp! Sofus! Kom væk! Og der er 2! De har ikke nogen diamanter. Jeg nakkede den. Den er bag jer. Ja, 2 enderpølser. Jeg har et halvandet liv. Nej. Jeg vil faktisk bare herover på søen. Hvor meget... Sofus, Kom her. Sofus, Ja. Au, din bue, hvor meget mangler den for at reparere? Hvad slog mig? En skelet, der faldt ned. Jeg har 2 fulder, som mangler utrolig lidt på den sidste. Så bare... Nej, det Det bliver troede jeg ikke virkelig. Det troede jeg ikke. Nu bliver jeg ikke. Malte, har du en bue? Nej, men det er lige meget, der er en endermand. Hvor? Ja, jeg har en bue. Der. Gå væk. Dø med dig. Den er teleporteret væk. Han har teleporteret deroppe. Det her. Det her. Det her. Ja, nu er han på vej ned. Han er på vej ned. Ud! Den er her. Den er her efter mig. Au. Fik den. Nej, så fuck dig. Jeg har den ikke. Malte, fik læg den over i chesten. Og vi har 7 enderpearls, eller 8 med den Malte her. Kan man egentlig ikke sælge dem for rimelig meget? Malte, hvor kaster du enderpøllen hen? Op på taget. Hvor er du Hvorhen? dum? Han Op TP'ede på- sig med deroppe.
Spild af enderpearl, siger det bare. Jeg døde, Fuck dig, Malte. Jeg havde ikke spillet. Jeg Okay, fik jeg da lader det mig mindste herovre. din melon. Jeg har logget en til så. Okay, hvor er han så? Jeg kan godt lide, I render bare rundt og alt muligt dræber ender, men jeg står bare og passivt miner kobbel. Jeg står der Jeg har fået en. og mobfarmer. Hurtigt. Flere. Haha! Ej. Hjælp mig dog. Se, Mathiasen, jeg er på drugs. Og det er jeg også. Bag dig. Åh, jeg har et halvt liv. Jeg laver mig svær, så jeg kan hjælpe dig noget bedre. Jeg laver grønne bobler, fordi jeg er på drugs. Jeg tror, der er noget, der er misforstået lidt. Det er blå bobler, når man er på drugs. Håndbobler, det er bare når man er på våde nudler. Ja, noget nudler noget. Våde nudler. Ja, når man har spist våde nudler. Ja, wet så- noodles. Ja, red noodles. Wet doodle. Malte, vent. Det er, Jeg har... Det er der var rundt. en anden, der prøvede at sælge det til. Rødkød. Der var en anden. Har du lukket en enderman mere? Ja, det har du. Jeg har ham. Nej, det har jeg ikke. Hvor er henne? Op for ham. Der. Hør. Bare så godt. Ja, nej, vi fik ikke noget. Jeg fik en torch. Ja, luk det. Der er ild i mig. Kom her endelig. Det var godt. Vi kan dig. Louis. Louis. Au, hvad skyder mig? Dumme skeletvin. Det er lidt produktivt. Er du nok mig? Optager du stadig, Sofus? Ja. Kan du se, hvor lang tid har du så optaget nu? Jeg holdt en pause, fordi Ja. jeg orkede ikke. Fik en. Godt. Gik den lige med mig. Lige mellem mig. Vi har faktisk rimelig meget cobblestone. Ja, jeg har lige minet det. Det er over mega agro. Kig lige på mig. Se nu det. Hvor? Er han derovre? Ja, det er mega agro. Ja, jeg bygger noget ud, kom. Ja, jeg vil aggro en. Så hvis du kan ikke skyde ham. Nej, det ved jeg godt. Han er aggro på en Wow, eller der er anden en dernede, der har pumpkin på hovedet. måde. Ja, Ja, det er sådan en eller anden update. der er en med en iron shovel. Min update, men... Jeg kigger på dig, Enderman. Jeg lægger helt. Nå. Jeg lægger ikke. Hvor er alle mine pile henne? Alle mine pile, alle mine pile, alle mine pile. Alle mine pile, alle mine pile. Jeg havde mega mange pile. Jeg vil gerne lige vide, hvem der har taget dem. Jeg har ikke taget alle mine pile. Jeg har 39. Alle mine venner, alle mine venner, alle mine veninder. Jeg havde cirka 39, jeg havde cirka 30 pile eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvem der har taget dem. Jeg har ikke nogen pile på mig. Det eneste jeg har på mig, det er en kaktus. Og den kan du godt få. Ja. Den kan Jeg skal ikke have din, jeg vil ikke have din kaktus. Hvis ikke Jeg vil have min pile. Malte, hvor er du henne? Ja, her. Lad mig se. Han er her. Mikkel, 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 Mikkel. Nej, Jeg har en pil til dig. det er godt, du har. Jeg fik en pil. Ja. Jeg havde 30. Hvad laver du derinde laver det der? Mikkel, Hvad? hvad laver du? Mig? Jeg knupper på en colaflaske eller noget. Det der, hvad er det? Det er min musse-scrollhjul. Hvad laver Hvorfor?